Med hjælp fra en voksen prøver barnet at finde balance på puden. Den voksne kan styre, hjælpe og regulere, uden at der er direkte kontakt. Barnet står på puden og træner balance i ankel eller fod, knæ og hofte. Næste trin kan være, at barnet står sikkert på ét ben, med det andet ben og begge arme løftet ud i en udtryksfuld eller udfordrende figur. Puden kan også gøre godt for rygsøjlen eller som urobuffer på en stol, hvor fokus ellers er at sidde stille og bruge fokus på andre eksterne redskaber, som for eksempel en bog. Det er oplagt at lege med et utal af variationer. Puden er i sig selv et inspirerende legeredskab, der netop prikker til eller vækker lysten til mere leg og bevægelse. God fornøjelse på og med balancepuden.